måske når spilfeltet kommer igennem overfor. Det er et godt træk i vand, så skal han afslutte. Er det fremragende mål af Jonas Fældfeldt, det der udligner til 1-1, altså bare kort efter, at Nordsjælland har bragt sig på 1-0. Meget, meget fornuftigt af den unge angriber. Og hente meget. Så er det rigtig god bold. Bam, man. Flybakkæden. Og så en stor chance. Kampen sparkes i gang af Unibet.